Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til. I dag der kommer der hele 20 tip til, hvordan du kan forbedre din SEO, altså din søgemaskineoptimering, på din webshop, som bliver fundet i det organiske resultat på Google. Det er ret mange tips. Ja, skal vi ikke bare tage det første tip her med det samme? Tip nummer 1, det kommer her. Skriv. Personligt skriv til mennesket. Google har siden 2019, faktisk august 2019, egentlig gjort det meget klart og tydeligt, at det handler om, at det man skal skrive til, det er mennesket. Det handler altså om at skrive til mennesket, ikke til Google. Skriver man til Google, det står direkte i deres vejledning. Hvis det ser ud som om, at det er skrevet for Googles skyld og ikke for menneskets skyld, jamen så vil det falde igennem, og din ranking vil blive lavere. Sådan hænger det sammen. Så skriv til mennesket. Glem et eller andet sted alt om, hvad du tror, Google gerne vil have. Selvfølgelig skal du placere de søgeord i din tekst, som det er, du gerne vil findes på. Det giver næsten sig selv. Det kan jo ikke noget, når du skriver om lamper, hvis du gerne vil findes på sengetøj. Det giver jo ingen mening. Selvfølgelig skal sengetøj så indgå i din tekster på din webshop. Det næste tip. Tip nummer 2. Tror jeg lige, du får tip nummer 2, inden vi hopper ind her i stuen og fortsætter. Tip nummer 2, det jeg altid gør, når jeg står op om morgenen, det er, at jeg starter min computer, og så hopper jeg ind på Search Console. Google Search Console er simpelthen stedet, hvor man altid kan finde absolut vigtigste tal. Hvordan ser det ud lige nu med min webshop? Er der opstået nogle fejl? Hvordan er min trafik gået her siden i går? Hvor er der kommet nogle ting op, som jeg måske skal rette? Google Search Console fortæller dig om alt det her. Jeg starter på Google Search Console hver dag. Og selvom man et eller andet sted sidder og tænker, hvad kan der ske siden fra i går til dag? Men det er en rigtig god rutine. Så overser man ikke noget som helst. Det kunne være, at der var opstået en fejl på sitet i løbet af natten. Og så kan Search Console rent faktisk hjælpe dig med at finde alle de her fejl. Jeg tænker egentlig, det var det. Jeg skal børste tænder. Jeg har en hund her, som der rigtig gerne vil ud og gå. Så nu hopper jeg lige en tur med hunden. Og så bagefter laver vi en kop kaffe. Og så går vi i gang med de næste 18 tip. Jeg glæder mig til at komme videre. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Jeg håber, at du er... Det er okay med dig, at lige får et stykke morgenmad. Ja, vi har faktisk været dødsult. 20 tip er jo ret mange tip, når man sådan kigger på det. De to første har du allerede fået. Jeg tænker egentlig, at vi bare sidder og hygger os lidt i sofaen, og så finder jeg lige, jeg har faktisk taget dem med, for lige at kunne huske dem, og jeg har faktisk også lavet nogle rigtig gode plancher, som lige kort forklarer, hvad det er, de her tip, de går ud på, så du også kommer videre med din webshop, og faktisk får den til at rank højere. Nu skal vi ikke sidde her og få tabert i morgenmad, men det er nu rart med morgenmad, lige ved at gå tur med hunden, der er pisse koldt. Så er der op med en kop kaffe og rundstykke. Nå, men lad os komme i gang med 20 tip. Tip nummer 3, det handler om formatering. Og hvis der er formatering, så er det formatering på dit site. Altså formateringen af dine tekster. Og så vi kigger på den her en gang. Så det handler om her, det er, at man ligesom skal undgå sådan en wall of text. Det er ikke rart at komme ind på en webshop, og det første, man bliver mødt af, det er en hel masse tekst, skrevet meget, meget tæt. Det er ikke særlig fedt, du får en høj bounce rate på det. Folk gider ikke sidde og læse alt det tekst. Tekst er selvfølgelig vigtigt, hvis du gerne vil rankes på Google, fordi teksten er det, som Google også læser og lægger mærke til. Har du en fornuftig landing page, kategoriside, jamen så er det jo ikke meget mindre end 500, 700, måske 1000 ord, du skal have fyldt ind. Lad være med at fylde dem ind i toppen. Læg lidt op i toppen. Sørg for, at det ikke er sådan en wall of text, man møder. Sørg for at bruge en H1 som hovedoverskrift. Sørg for at bruge en H2, måske to H2'er, to hovedoverskrift 2 dernede af, og så kan du så bruge en hovedoverskrift 3, og du skal huske at bruge kursiv og fed på de steder, hvor det giver mening, også i forhold til at dele det op i afsnit, og du skal selvfølgelig huske, at dine søgeord, det du gerne vil fundet i, de skal indgå i din H1, de skal indgå i din H2, og de skal også indgå i en fed og kursiv, meget gerne fed og en kursiv på dit site også. Alt det her, det er med til at lægge fokus på ordet. Google ser det også, men det skal skrives til mennesket. Husk nu det. Tip nummer 3. Tip nummer 3, det er at bruge billeder. Det er ekstremt vigtigt at bruge billeder på sin webshop. Det er der ingen tvivl om. Men det du skal huske her, det er, at når du bruger billederne, så skal det helst være JPG-billeder, og du skal huske at bruge det rigtige alt tag, og du skal også huske, når du bruger dem,
at de ikke kommer til at fylde for meget. Altså, de bliver for store, dine billeder, sådan vægtmæssigt. Det handler om, når man bruger et JPG-billede i stedet for PNG, er jo netop, at det vejer lidt mindre, altså det fylder færre kilobyte, og på den måde så bliver sitet hurtigere indlæst. Og lige præcis hastighed er jo ekstremt vigtig. Og det kommer faktisk lidt videre til tip nummer 5, som også handler om billeder. Og der hopper vi lige på computeren en gang, for jeg vil gerne dele et stykke software, jeg har fundet med dig, som for øvrigt er ganske gratis. Det koster ikke noget at bruge det, og det i sig selv er jo en god ting. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde det her. Nu skal vi se. Det her, det hedder jo Image Optimization Optimal, eller hvad man skal sige. Jeg skal nok lige huske at smide et link her nedenunder til dig. Det er ganske gratis at downloade. Man kan downloade det her, det koster ingenting. Og så kan man i virkeligheden her fise over og få det kørt på sin maskine. Man starter ganske enkelt værktøjet op. Og det man så har gjort her, det er, at nu har vi faktisk et sted, vi kan trække og slippe et billede. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde et billede og se, hvor meget vi kan få det til at fylde mindre. Det er altid lidt skægt. Vi tager et JPG-billede herover fra. Lad os se, om vi kan finde et godt stort et. Vi tager den her, smider den ned i vores tool. Jeg trækker det over og giver slip. Og så er det egentlig overstået med det, og så skriver vi her OK, og så er den faktisk skrevet billedet tilbage. Og det vi har gjort her, det er, at vi har sparet 6,7%. Og det kan man sige, er det meget eller lidt? Ja, har du en 8-10 billeder på dit site, så er det her faktisk et rigtig fedt tool. Det gør, det er, at det simpelthen lige går ind og skraver alt det overflødige fra, og på den måde, så vil dine sider komme til at loade hurtigere, og dine billeder, du kan ikke se det her, at det er blevet ændret. Det er bare blevet mindre. Og det fylder mindre, og det elsker Google. Hastighed er vigtigt, og det elsker dine brugere også, når de skal load dit site. Så det var jo faktisk tip nummer 5. Tip nummer 6. Brugen af interne links. Det er ekstremt vigtigt, at du får lavet en god linkstruktur på dit site. Her er der et lille eksempel på det her. Vi skal starte med at sige, at du har din forside, altså din hovedside for din webshop. Lad os bare tage den gule eller den orange ned her og kigge lidt på den. Så har du selvfølgelig en kategoriside, det giver næsten sig selv. Under den, så har du nogle produkter. Og ved siden af, eller nedenunder, eller rundt om, så har du nogle blogs. Og det er bare ekstremt vigtigt, at du bruger interne links, at du får tingene linket rigtigt sammen. Det er jo selvfølgelig indlysende nok, at når du sidder og laver et link for din forside ned på din kategoriside, og du har en kategoriside, der på den her kategoriside er masser af links til dine produkter. Det er faktisk vigtigt, at din kategoriside også får nogle indgående links. Altså, at der er links tilbage til din kategoriside. Og det får man jo ved at sige, ned på mine produkter, man kan lave de her breadcrumbs, super fint. Hvis du rigtig vil gå til den, så laver du et link, der peger tilbage til en kategoriside, ned i dine produkter, ned i den lange beskrivelse af dine produkter. Det er et fint sted at lægge det. Dine blogs skal selvfølgelig også pege på de relevante steder. Lav nogle rigtig fede blogs. Skriv nogle evergreen blogs, som du husker at opdatere en gang imellem. Og husk nu at gøre det sådan, at du får interne links imellem de her blogs også. Hvis du ikke gør det, så er de faktisk ikke ret meget værd. Intern linkstruktur, ekstremt vigtig. Tip nummer 7. Lav dine kategorisider om til disse der landing pages. Og hvad mener jeg så med det? Her er der et eksempel, hvor vi i den ene side har et meget, meget fint landing page, hvor der er lavet en fin video, og der er en tekst og sådan noget. I den anden side, der er en standard kategoriside, som den kommer direkte ud af WooCommerce. En standard kategoriside i WooCommerce er simpelthen noget af det mest forfærdelige, der findes i min verden. Og det er det sikkert også den webshop, som du sidder og arbejder med, hvis det ikke lige er en WooCommerce webshop. Det jo handler om, det er, at en kategoriside, det er den side, vi gerne vil have folk til at lande på, og det vil gerne være den side, vi gerne vil ranke, når vi begynder at sidde og lave vores SEO-tekster, intern linkbuilding, alle de her ting og formatering af tekst og sådan noget. Og så, det kan man bare ikke på de her standardsider. Så lav dine sider om, sådan at du ikke bare siger, fint nok, her ligger alt mit nattøj i den ene side, og det er fint, der kan man så bare klikke på det. Det bliver aldrig fundet. Der er ikke en chance for det. Der er heller ikke rigtig noget lækkernes over det, når jeg kommer ind på sådan en side, der bare er nogle produkter, der er vist og eksponeret. Det er jo selvfølgelig fint nok, men der er godt lige at kombineres med en fin lille tekst, og nede i bunden af siden er der masser af plads til at lave forskellige tekst. Brug også gerne en video på dine landing pages, alt andet lige. Du vil få et meget bedre resultat, og dine søgeresultat i Google, de vil vokse voldsomt, hvis du begynder at bruge kategorisiderne og lave dem om til landing pages. Fyr noget tekst på dem. En 500-700 ord, så kommer du meget længere. Tip nummer 8. Din title og metatag beskrivelser. Jeg tror lige, at vi lige skal være alle sammen skal være med på, hvad jeg mener. Det er simpelthen søgeresultater, som kommer frem ude på Google selvfølgelig. Og det man skal huske at gøre her, det er, at man skal huske at bruge sit søgeord i både title og i beskrivelse. Gør man ikke det, så bliver man sådan set ikke fundet i et organisk resultat. Og det er jo rigtig ærgerligt. Så gør nu det, at du gør noget ud af det her. Sørg for, at du ikke laver voldsomt mange tegn i din description. Gør du det,
jamen så risikerer du bare, at du aldrig nogensinde bliver fundet derude, ganske enkelt, fordi at teksten ikke giver nogen mening. Det handler om, det er også til sidst, at det sidste råd, jeg lige vil give her med Tile Meta-beskrivelsen, lav nu din beskrivelse under 120 anslag, så er du sikker på, at den ser godt ud, også når det bliver fundet på en mobiltelefon i det organiske resultat på Google. Jeg synes ikke helt, vi skal slippe de her metatags, og tip nummer 9 er rent faktisk også omkring metatag-beskrivelser, nemlig husk en call to action. Husk altid, at der skal være det her se mere i bunden af dine tekster. Du skal slå dine tekster af i dine snippets, i dine descriptions, i dine metatag-beskrivelser, med en opfordring til, at folk skal besøge dit site. Brug noget som se mere her, find mere her, besøg os her, få det her. Hvad det nu kan være, der giver mening i den, kan man sige, kontekst, den tekst, du har skrevet, for at få folk til at blive opfordret til at gå ind på lige præcis din webshop. Hvis du ikke gør det her, jamen så risikerer du bare, at folk de ser det organiske resultat, og så får de det læst, tænker de ikke mere over det, og så kommer de ikke ind på dit site. Det er jo rigtig ærgerligt. Du kan lige så godt få dem ind på sitet, nu du allerede har lavet din meta-beskrivelse, lav nu en opfordring til, at folk de skal besøge lige præcis din webshop, så vil du få meget mere trafik fra det organiske resultat på Google. Ingen tvivl om den sag overhovedet. Ah ja, tip nummer 10. Mobile first. Og hvad betyder det så, når du sidder og har en webshop? Først og fremmest, billeder har været igennem. Vi har reduceret billedstørrelse. Vi har gjort, hvad vi kunne i den retning, for at gøre vores billeder så små som muligt, og for at det ikke skal overfylde alt muligt, når man sådan skal kaste siden ind på en mobiltelefon. Det jo handler om, det er jo, at hvis et billede er tungt, så tager det lang tid at downloade på mobiltelefonen. Så vil du sige, ja, folk sidder på en 4G eller på et wifi hjemme i stuen og ser på det her. Det er meget muligt, de gør det. Men du skal begrænse det, der skal downloades til din mobil, til mobiltelefon, den anden, der kommer på en smartphone, så meget som overhovedet muligt. Et af fiffene er faktisk, at hvis man har et meget stort billede i toppen af sit site, og det ikke er meningsforstyrrende, ikke at få det vist, det er bare sådan lidt designblær, jamen så sørg for, at det billede ikke bliver vist på mobiltelefon. Vis noget andet, vis et mindre billede, eller helt undlad den øverste del af billedet, altså øverste del af billedet som frøvel. Den øverste del af din landing page, hvis det bare er et billede. Hvis det ikke er meningsforstyrrende, så fjern billedet, og så bare lad være med at load den til en mobiltelefon. Så bliver du væsentligt hurtigere på mobiltelefonen, og du kommer til at rank højere på Google. Det hedder mobile first, når man snakker Google Search Optimization, og det er ikke helt løgn. Sørg nu for at fjerne overflødig gøjl og ballade, når folk skal downloade din webshop til deres mobiltelefon. Vi skal jo sørge for at få nogle interne links til vores webshop, og det er tip nummer 11. En af de ting, du kan gøre, det er, at du kan bruge en mulighed for at gæsteblogge på andre sider. Sørg nu for, at når du laver din gæsteblogge, det giver mening i forhold til det content, der ligger på site i forvejen. Lad os bare sige, at du vil skrive om briller, for eksempel, så kan det ikke nytte noget, at siden omhandler biler. Så skal du altså have fundet en, der enten har noget med livsstil at gøre, eller en decideret nørdeside omkring briller, hvis der findes sådan en, og lave en gæsteblog til den side. Det er vigtigt, at content hænger sammen, at det ikke bare er noget tilfældigt. Hvis det er tilfældigt indhold, der ligger på en, det vil jo forekomme tilfældigt, hvis der ligger en artikel om briller på en side på en blog, som kun omhandler biler. Det giver ikke nogen mening. Så derfor vil det se ud, som om det er spam og lavet til bare at få nogle interne links eller indgående links til dit site, og det vil give ingen mening. Sørg for at undgå de der ting. Tip nummer 12. Pinterest. Ja, social sharing er vigtigt. Og jeg vil sige det sådan, at hvis du ikke har en Pinterest-profil tilknyttet til din webshop allerede nu, og begyndt at dele dine billeder og dine produkter og dine kategorisider med links på Pinterest, så er det altså med at komme i gang. Det kan godt være, at det ikke har nogen afgørende betydning, men det har en betydning, at der er noget støj derude, og Google ved, jeg crawler Pinterest, det har jeg set flere gange, og det faktisk giver nogle rigtig gode interne links. Det fede er også, at på Pinterest, der bliver de her pins altså delt, og hvis du først har lagt det op en gang for alle, jamen så vil det bare blive delt i det uendelige nærmest. Jeg oplever pins, som jeg har smidt ind for både 3 og 4 år siden, der stadigvæk bliver delt derude, og det giver stadigvæk flere indgående links og et lille signal om, at min webshop er i live, og indgående trafik og organisk trafik, og jeg elsker det, og Google gør det i øvrigt også. Tip nummer 13, Twitter. Det samme igen, som vi kører med vores Pinterest. Sørg for at få en Twitter-profil, hvor du svarer ind, hvor du lægger links til din webshop i ny og næ, og hvor du også kan få nogle følgere, som faktisk kan interagere med det her indhold her. Igen, det glimrende medie til at smide små beskeder på et lille link. Det virker
altid at få de her ting ind på dit site, og også i forbindelse med din søgemaskine. Ranking, at du får noget omtale derud. Reddit. Det her med at lave en ekstern blog, jeg har hørt det mange gange, det er tip nummer 14 her. Jeg synes faktisk, at det er en god idé. Hvis man går ind på reddit.com og derinde begynder at debattere, hvis man kan finde nogle fora, hvor ens produkter indgår som en naturlig del og begynder at debattere derinde. Lad være med at gøre det for meget. Sørg for at gøre det behersket, så det ikke kommer til at ligne spamtrafik, det bare får pisket ind på dit site. Sørg for at gøre det relevante steder, hvor det er, at dit produkt, det er det, som kan indgå i en sammenhæng, at de folk, der vælger at følge dit link, det ikke bare bliver bounced, at de faktisk bliver på din webshop, og måske endda vælger at købe det. Jo mere, at du kan gæsteblogge på de her fora, Reddit er et godt sted at starte, reddit.com er et godt sted at starte faktisk, der er rigtig meget trafik for den side. Jamen, jo flere indgående links får du, jo mere trafik får du ind for din side, og de her blogs, du laver derude, de her post, du laver på alle de her sociale medier her, det skal være sådan videst muligt, så god en sammenhæng som overhovedet muligt, så når folk, de rammer dit site, at de bliver på dit site, de ikke bouncer. Hvis det er bounce-trafik, du skaber, så skader det bare dit omdømme, og du falder simpelthen, så pas på med at gøre det. Tip nummer 16, det er lige det sidste tip her omkring det her med indgående links. Pas på med at købe det link. Du skal passe på med at købe de her links derude, for hvis køber du dem derude, så bliver der rigtig ballade. Igen, sørg for, at det hænger sammen med det, du har på dit site i forhold til den trafik, du formoder kan få fra der, hvor du køber det her link. Der findes jo virksomheder, du kan købe adgang til store medier, og du kan få en fin blog op og ligge, og det er sikkert smukt og dejligt, og det virker også på din ranking, høj, PageRank, alle de der ting, alle mulige fordele. Ja, men hvis det ikke er relevant for dit site, skal du ikke købe det. Det kan risikere, at du kommer til at ramme dig hårdt tilbage, og du faktisk kommer til at falde på det. Nu sagde jeg godt nok, lige da jeg startede her med det tip her, men jeg synes nu alligevel lige, du skal have tip nummer 16 med os, omkring linkbytte. Og så skal jeg ikke snakke mere om links. Don't go there. Linkbytte er simpelthen for dumt. Det giver ingen mening i forhold til din søgemaskineoptimering. Hvis jeg giver dig et link, og du giver mig et link, og så linker vi til hinanden, giver ingen mening. Og det værste der er også, at du kan risikere, at det ligner spam, og det vil du ikke ud i. Så det, glem linkbytte. Det virker ikke mere, det gjorde det engang. Det gør det ikke mere. Begrav den. Don't go there. Tip nummer 17. Nå, så har vi jo kun 4 tip tilbage her. Og tip nummer 17, det er måske sådan lidt, det er lidt kryptisk faktisk. Fordi det jo handler om, når vi skal have folk til at besøge vores webshop, det er jo, at vi skal forstå, hvad det er, de leder efter, for at finde det produkt, som vi kan tilbyde dem som en løsning på deres spørgsmål. Hvad kan det være? Der er mange ting, der er obvious. Altså, hvis vi tager sådan ting som briller, og briller, det er, fordi jeg nok snart skal have nye briller, jeg faktisk vil blive sådan halvblind. Nå, men det her med briller er jo sådan, at jeg er begyndt at lede efter briller derude, og jeg googler noget med pris, og jeg googler noget med syn og synstest og en hel masse ting. Og det er jo ikke sådan, at jeg sidder og googler nye briller. Jeg tænker synstest, jeg tænker glas, jeg tænker en hel masse andre ting end lige, måske nye briller. Du skal forstå søgehensigten så godt som muligt. Det er lidt svært at forklare det, og alligevel så ikke rigtig vel. Fordi hvis jeg gerne vil, hvis jeg nu har en bunke sand stående ude i min indkørsel, som skal have fjernet, jamen så skal jeg have fat i en trillebørnsskovl. Okay. Så hvordan fjerner jeg sand? Så kunne det jo være, at du har en fin trillebør. Jamen, det kunne være, at den her trillebør i din webshop, den er rigtig god til at transportere sand. Måske lidt tænkt eksempel. Men det løser mit problem. Så her kunne det måske være noget med, at min trillebør er rigtig god til sand, indeholder sand, god balance, man kan have masser af vægt i den, uden at man tipper med den, og den er nem at køre med, at gå gummihjul og alle de her fordele, der kan være. Men min hensigt, det var at fjerne min bunke sand derude. Jamen, det er jo super fint. Så mit formål er at få fjernet sandet. Din løsning, det er at sælge mig en trillebør. Boom. Så du skal sørge for, at du løser problemet for dine kunder. Jeg har også lavet lidt omkring strømper tidligere, og en af de ting, som jeg faktisk opdagede, det var, at folk har, man kan faktisk svede om fødderne. Man kan stadigvæk, hvordan var det nu? Jo, man kan faktisk godt have varme fødder. Man kan have kolde fødder, som er blevet våde, altså man sveder omkring fødderne, og så får man kolde tæer generelt, og der er noget med kolde, fugtige tæer faktisk er et problem. Det var det, det var. Kolde, fugtige tæer, det var det, der var problemet. Og det fandt jo der faktisk for rigtig mange, der søgte på det her. Kolde, fugtige fødder. Mm. En løsning til det, det var bambustrømpen, fordi den er i stand til at optage rigtig meget fugt
fra fødderne. Og det betød jo bare, at der blev solgt rigtig mange bambustrømper ved fugtige, varme fødder eller fugtige, kolde fødder, fordi folk de vil gerne af med fugten. Så det viste sig at være bambustrømpen, der var løsningen her. Og det er den måde, man også kan sige, er der en intention med det her, men jeg vil egentlig gerne have fri for varme fødder, eller jeg har fugtige, kolde fødder. Jamen, der er løsningen bambustrømpen. Så der blev skrevet på blogindlæg om det her, og det gav faktisk rigtig meget søgetrafik, og det konverterede sindssygt godt. Prøv at tænke lidt ud af boksen med dine produkter i din webshop. Godt. Tip nummer 18. Brug video. Jeg kan ikke sige det nok. Brug video. Video kan et eller andet, som rigtig mange andre ting ikke kan. Nu er det lige et eksempel her, man kan bruge YouTube, man kan bruge Vimeo til at lægge sine videoer op på YouTube. Jamen det er jo gratis, Vimeo, der er en betalt løsning, til gengæld kan du kontrollere alting selv, om det skal deles og så videre. Men det der er formålet med det her, det er, at du skal arbejde med din bounce rate. Altså din bounce rate, den har jo selvfølgelig en afgørende betydning for din placering i Google. Jo mindre din bounce rate er, jo lavere din bounce rate er, jo længere tid du kan holde folk på dit site, på din webshop, jo bedre placering får du i søgeresultaterne på Google, fordi så har du løst problemet. En af løsningerne er jo at bruge video, så jeg vil bruge video, hvis jeg var dig, alle de steder jeg kommer afsted med det på min webshop, det er super vigtigt, og det giver dig ganske enkelt en helt fantastisk fordel. Tip nummer 19. Husk altid call to action. Du skal altid huske en call to action i dine blogs, på dine landing pages og på dine produktsider. Og alle de steder, du kommer afsted med at fylde ind, opfordrer folk til at købe, til at klikke, til at læse, til at se, til at høre, til at gøre noget. Det er vigtigt, du spørger efter ordren. Det er det gamle salgstale i virkeligheden. Jamen, hvis du ikke spørger efter ordren, så får du den jo aldrig nogensinde. Og hvis du ikke spørger efter ordren, jamen, så risikerer du bare, at folk går ud af butikken igen, og så køber de ikke i din webshop, og det er jo i virkeligheden super, super ærgerligt. Det sidste tip, jeg vil komme med her, nemlig tip nummer 20, og det er jo lidt en opfordring til, at lave nu dine ting ordentligt. Kvantitet duer ikke, kvalitet er fremherskende. Hvis vi kigger på det, som Google hele tiden optimerer imod deres egen søgealgoritme, det de går imod hver eneste gang de laver en update af deres core, så er det noget med hastighed, det er noget med usability af sitet, og det har noget at gøre med indhold af sitet. De er blevet super gode til at forstå indhold af dit site. Lav noget unik content, som gælder for dig og din webshop. Lad være med at tage noget content, du har fået fra en leverandør, og bare smask ind som produktbeskrivelse. Det kan selvfølgelig godt være en uoverstigelig opgave, at du sidder og har 40.000 produkter i din webshop. Men de produkter, som du ved, du vil komme til at sælge flest af, de produkter, du har en mavefornemmelse, den her købmandsfornemmelse af, dem er dem kommer til at sælge rigtig mange af, der skal du lave dit eget unikke content. Hvis du ikke gør det, så risikerer du bare, at du aldrig kommer til at rank på det, fordi det ligner det samme content, det ligger alle andre steder, det opfylder ikke kraven og kvalitet, og bounce raten bliver bare ekstremt høj, for der er ikke noget nyt i det. Folk vil have værdi, når de kommer til din webshop eller din landing page. Din landing pages og dine kategorisider, det ved jeg ikke, i min verden, der skal alle kategorisider laves om til landing pages. Jeg kunne godt tænke mig, at kategorisider begrebet blev fjernet, og man lavede, i stedet for kategorisider, jamen så laver man deciderede landing pages. Men en landing page, 1000 ord, som er rigtig godt kørende. Igen, kvalitet frem på kvantitet. 700 ord kan også gøre det. Men læg der imellem 700 ord plus, så er du rigtig på den rigtige side af stregen, til ligesom at skabe noget indhold, til at der er nok til, at man kan indeksere dine sider, og du kan skabe noget unikt indhold. Dine produkttekster. Prøv at lave dem sådan, at du har din lille produkttekst oppe i toppen af dit produkt, nede i bunden, der har du sådan en lidt længere produkttekst. Gerne omkring 300 ord. Start med en 100-150 ord op ved siden af dit billede i din webshop, og smid de sidste 150-200 ord ned i bunden af sitet på dine produktsider, så vil du også kunne komme til at ranke på dine produkter. Og det kan jo godt betale sig, hvis du sidder med nogle evergreen produkter derude, hvor der virkelig er penge i. Det var faktisk de 20 tip. Jeg håber lidt, du kunne bruge dem til noget. Jeg vil gerne bede dig om noget her, nu hvor du har siddet og fulgt med her. En lille call to action. Hvis du godt kunne tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du kan drive din webshop videre, så kan det være super cool, hvis du lige giver den her video et like. Lige tryk på abonner en gang, og måske også trykke på klokken, så vil du nemlig få en besked næste gang, der er en video her fra The Morning Show på YouTube. Tilbage er der bare at sige, jeg ønsker dig en helt fantastisk dag. Jeg glæder mig til, at vi ses. Hej.